Jo, der er der nogle udfordringer ved at bo i det nye hus. Eksempelvis så har jeg ikke længere min stenterrasse at spille basketball på. Og så fordi huset er så stort, så kan det godt nogle gange være lidt svært at finde Anton. Anton? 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 Ad, nej. Men jeg har en stor baghave til gengæld. Og jeg tænkte sådan set, at vi skulle derhen nu. Og så kunne jeg tage den her bad boy med. Men det eneste træls ved den her drone her, det er opsætningen. Hver gang man starter den op, så skal man have klippet de her vinger på i alle hjørner. Og man skal have sat stikket sammen, så det passer med ens iPhone, og man skal gøre det ene eller andet klar. Så nogle gange, så synes jeg bare, det er langt nemmere. Sejr. Så man bare gør det her. Direkte ned i sportstasken. Vingerne er på joysticket. Det ligger lige her. Boom, telefonen lige der. Og så er man bare klar til at flyve, lige snart man kommer ud. Så er spørgsmålet bare, om der er nogen, der kunne tænke sig at komme med ud og gå en tur i den store baghave. Er der nogen her omkring, der godt kunne tænke sig at komme med ud og flyve med dronen? Du er måske ikke så imponeret. Okay, overhovedet ikke imponeret. Der er en lille god hal på lige pt. Men du er ikke synderligt imponeret, kan jeg godt se. Men hvad nu hvis daddy han ligger herinde? Skubber skabene lidt. Er der en lille smule interesse? Der er en lille smule interesse nu. Der er en lille smule interesse. Lidt kostbar stadigvæk. Ah, du er lidt interesseret. Men hvad sker der? Hvis nu daddy han går herhen. Oh shit, Anton! Jesus Christ! Oh my god, vi skal ud og gå en tur! Ah, Anton! Oh my god, Anton! Okay. Kom så. Da jeg var færdig med at flyve dronen, så skulle jeg lige have landet den. Og jeg havde udset mig sådan en helt perfekt spot, som var et, altså det var sådan en lille plet, hvor der ikke var noget græs, der var ikke nogen siv. Og det er ret rart at have bare et jordstykke, når man lander dronen, så ikke at propellerne de vikler sig ind i alt muligt snask. Og jeg troede egentlig, at det her sted det bare var noget helt nyt, frisk jord, som jeg sagtens kunne lande i. Og det viser sig, at det var det også. Men det var lige frisk nok, fordi det var et muldvarpeskud. Så det var faktisk så blødt, at dronen den faldt igennem det med fødderne og tippede over på hovedet. Så joysticket det blinkede bare rødt og sagde max motorhastighed, og det var ikke et kønt syn. Den vippede helt over på hovedet, og nu ja, der trænger min drone sådan lidt til en rengøring. Jesus. Der er i hvert fald sket nogle dramatiske ændringer i huset så far. Og jeg har lige min Camille til, for jeg føler, jeg har et eller andet her. Bliv her. Og det er ikke fipskab. Nej, det er et eller andet kriller i halsen. Så jeg har lige fundet den gode Camille til frem. Skal I lige have nogle lydeffekter? Johnny's ASMR-glas.
Jeg ved, der er mange, der er subscribers til den her kanal udelukkende for ASMR'en. Men for bare en uges tid siden, der så hele det her rum sådan her ud. Men efter jeg gik nærmest i døgndrift, jeg tog i hvert fald på arbejde i radioen, så kom jeg hjem, så arbejdede jeg indtil jeg gik i seng. Det gjorde jeg i en lille uges tid, selvfølgelig også nedenunder det hele huset, der blev gjort færdigt. Men så gik det fra at se sådan her ud, til at se sådan her ud. Så alt i alt, så er der virkelig sket nogle fremskridt. Jeg er sgu meget godt tilfreds med det. Jeg mangler lige det sidste finish, de sidste touches, og så er den altså ved at være der. Og en af de ting, som jeg mangler, det vil jeg gerne lige, vise jer det, fordi det skal vi faktisk, vi skal sætte det op nu, og jeg har ikke rigtig nogen idé om, hvordan det kommer til at gå, andet end jeg tror, det kommer til at blive lidt gøjlet, for jeg har ikke prøvet det før, men det kommer til at se godt ud, tror jeg. På sigt, når jeg kommer til at lave YouTube og stream, så den her vej. Kameraet står oven på min computer lige pt. Normaltvis så vil kameraet være sådan lige her ved siden af, oven på min skærm. Jeg kan lige prøve at tjekke det ud her. Her der er min skærm, og det her kamera, mit A6000, det er det, der kommer til at optage, når jeg laver YouTube-videoer og streamer. Det vil sige, at den her væg, den kommer til at være i baggrunden i alle mine videoer og alle mine streams. Så overvej lidt, om jeg skal have noget Philips Hue eller sådan et eller andet LED-show til at køre derover. Bare fordi det kunne faktisk se fucking swagger dope boy ud. Det er et udtryk. Folk i Hjørring kender det. Men for at der ligesom er et finish i hele rummet, og jeg har et eller andet for blåt. Mit keyboard er blåt. Min højtaler lyser blå. Min mouseboard lyser blå. Min høretelefoner lyser blå. Jeg har et eller andet for blå. Jeg synes, det er en lækker farve. Så jeg købte den her. En lang LED-ting. Jeg tror faktisk normalvis, den er lavet til, at den skal ligge rundt omkring pools. Fordi den er så lang. Den er 9 meter. Men 9 meter, det passer lækkert med, at så kan den faktisk gå under hele min brætspilshylde, så der kommer til at være blot pornoløs hele vejen rundt. Ej, det her det er for lækkert. Hvor er mine ASMR-folk henne? Ej, nej. Hvis det ikke er lækkert, så kan I kalde mig Camille T. Nu håber jeg, at den virker. Jesus Christ, den er jo lang nok til, at man kan sno den om halsen 10 gange, og så stadigvæk lege med den. Som man siger. Jesus, der er meget LED-ledning her. Jeg tror, det virker bedre, hvis jeg lige slukker den her. Hey, man. Hver morgen, da jeg arbejdede på atomkraftværket, sørgede jeg for at børste mine tænder grundigt. Men det virkede ikke altid. Alright, så jeg stiller jer lige her, så I kan få sådan et lille overblik her over min brætspil og hvordan rummet det ser ud herfra. Det er min brætspil. Det lys, der lyser nu, det er forresten mine to lamper, som jeg har fået sat op. So far, og de lyser bare ganske almindeligt gult, hvidt, og det er fordi, at det gør Philips Hue-lamper som standard. Det er nemlig begge to Philips Hue-lamper, men fordi jeg ikke har internet, så kan jeg ikke connecte min Philips Hue-pære til en bridge, som det hedder, til mit trådløse netværk, og derfor så lyser de bare som udgangspunkt, som en almindelig pære gør. Så jeg har pisse dyre Philips Hue-lamper faktisk overalt på mit værelse, men jeg kan ikke bruge dem endnu, fordi jeg ikke har internet. Mega fedt. Men her er der store brætspillene, og de skal pimpes en lille smule op. Nu skulle den være der. Jesus Christ. Det er hårdt at kravle rundt på knæ. Jeg er også ved at være gammel. Alright, jeg slukker lyset, og så håber vi på det bedste. Er vinklen god nok? Jeg tror, vinklen er okay. Okay, jeg slukker lyset, og så prøver jeg at tænde det op i den anden ende, okay? Så 2 sekunder, så er jeg tilbage. 2 sekunder. Ja! Yeah! Ja, yes, sgu da. Hvis ikke det her det er smukt, så ved jeg ikke, hvad det er. Damn, son! Lad os lige tjekke, hvor hissigt det ser ud, når lyset er tændt. Om det så stadigvæk er helt crazy. Nej, så er det faktisk noget mere afdæmpet. Så er det bare lidt mere cool, synes jeg, når lyset er tændt. Jeg er måske også lige hissigt nok, når lyset er helt slukket. Men prøv lige se. Ser da latterligt godt ud. Kommer til at blive sådan en rigtig pimp hule. Kommer til at blive så godt. Kommer til at blive så fucking godt. Så kommer folk lige på besøg. Nå hey, prøv bare lige at sætte dig i sofaen. Måske lige at nyde min brætspil. Og så bliver de bare sådan helt, oh my god Johnny, du har bare sådan en fucking sej brætspilsamling. Og jeg er bare sådan lidt, I know girl. P.S. jeg har en kæreste, du skal hjem igen. Du kan ikke være i min sofa. Og du må slet ikke kigge på min brætspil. Det var min fredagsvideo den her uge. Jeg håber, I har nydt videoen. Det har været lidt op ad bakke. Jeg har faktisk været nødt til at... Jeg blev nødt til at dele nettet på min telefon. Internetdeling på min iPhone. Og så har jeg bagefter
skulle tilslutte nettet ved hjælp af min bærbare computer, hvorefter jeg så har kunne downloade noget musik ned til den bærbare, som jeg så har ført hen på en ekstern harddisk, for så bagefter at slutte den til min computer, så jeg kunne få nogle sange over, som jeg kunne lægge under min vlog. Det har været en lidt langsom proces, ikke lige så glidende som det normalvis er, når man har internet. Men jeg har ikke internet endnu, får det en gang i næste uge, og så tror jeg også indholdet på kanalen kommer til at minde lidt mere om, hvad det plejer at gøre. Men det skulle være meget hyggeligt at lave de her flyttevideoer. Jeg ved ikke, om der måske kommer en enkelt mere, eller om kanalen så småt begynder at vende tilbage til det, jeg plejer at lave. Jeg er i hvert fald super glad for, at vi efterhånden er kommet på plads. Og så håber jeg snart, at jeg får noget internet, så jeg er fri for at ligge i fosterstilling i bruseren hver eneste aften og græde mig selv i søvn. Tusind tak, fordi I kiggede med i hvert fald, og jeg håber, at vi ses næste fredag. Hvor der måske endda også kommer en fredagsintro, for jeg ved, der er mange af jer, der har savnet den.